Hej, det er Robert fra Grevernes Golfshop. I dag skal vi snakke lidt om at chippe bold. Og man kan sige, at der er mange måder at chippe på, men nu prøver vi at gøre det så simpelt som muligt. Det lave chip, det leger vi med et 8-jern. Og tænker på, at når jeg stiller mig op til bolden, så er boldplaceringen midt imellem benene væk den venstre, hænderne ud mod venstre lår. Jeg har lagt nogle ringe ind på green, som jeg prøver at fokusere på og få bolden til at lande. Med et 8-jern, der leger jeg en tredjedel af vejen, det er den længde, den skal flyve. Så jeg kører lige tilbage, lige igennem, og bolden vil arbejde ind til hullet. Den kommer meget fladt ud af køkken. Nu prøver jeg at skifte om til min lob wedge, og jeg vil rigtig gerne kunne holde det så simpelt som muligt. Så der har jeg lagt en ring meget længere ind på green. Jeg stiller mig op på samme måde, væk den venstre, hænderne ud mod venstre lår. Men i stedet for kun at chippe den hertil, er jeg nu nødt til at svinge køllen meget længere tilbage. Når jeg svinger den længere tilbage, kommer der selvfølgelig til at opstå lidt problemer med, hvis jeg flikker bolden eller noget, der bliver for langt. Men hvis jeg gør det i en rolig bevægelse, får jeg bolden dejligt højt op, og bolden lander og går hurtigt i stå. Det vil sige, at jeg kan faktisk chippe på samme måde med begge jern, hvor med lobwedgen kan jeg få den over bunkeren, og med 8-jernet kan jeg bare lade den trille ind. Det er så to måder at chippe bolden på. Det laver i og for sig ikke om selv, jeg ændrer bare jern, for at holde det hele en lille smule fast. Det burde gøre det nemmere. God fornøjelse med det. Hej!